Hej, jeg hedder Børge. Hej, jeg hedder Børge. Og velkommen til Søren Løve. Han er skæv. Han tager lidt coke per dag. Han er altså lidt skæv og sådan noget. Og så har han kastet os selv, og det er jo helt vildt. Vil du fortælle noget, Svend? Ja. Jeg tror, hvis jeg skal ud og skide. På hvem, Børge? Ja, præcis. Jeg har gået lidt stærkt, du. Nej, bagefter. Ja, dude. Jeg tror, det skulle min tur til at overtage det her lort. Ham der, han har lige været skide, men nej, det tror jeg, ja. Fuck, jeg har ondt i skridtet. Det klør, mand. Jeg tror, jeg har ondt i skridtet. Vi lægger på YouTube. Ja, det var. Ja, jeg hedder Børge. Ja, jeg hedder Karl. Nu vil jeg fortælle jer om Tom Slik. Den smager faktisk rigtig godt. Det er Daily eller lort, tror jeg. Og så har vi nogle chips også. Ja, vi har sådan noget is, og så har vi... Og jeg har så på den der gik, så vi kan se her. Ja, den er mega grim, men okay. Og jeg har så meget skidt i bukken. Det er rart mig, mand. Nu vil jeg gerne lave en wow. Og en Karl. Jeg er fuld. Er du Karl? Ja. Skal gå hjem til bedstemor. Og sige, ja, vi er på vej. Kom. Hej bedstemor. Hej bedstemor. Hej bedstemor. Hej bedstemor. Hej min dreng. Så er vi tilbage igen. Vi skal lige hjem og sige hej til bedstemor. Jeg hedder Karl Gustav. Jeg ved ikke, om jeg er pæn, men altså sådan er det. Jeg elsker sgu også, ja. Vil I hjælpe os med at få de 4.000 subs? Alle sammen, vi skal se vores video, tak. Halløj, I skal hjælpe os med at få 500 subs. Så bliver vi rigtig glade. Ja. Ja, ikke Børge. Jo. 2 subs, og det bliver, og vi laver en ny video, okay? Ses I. Ikke nu. Jeg har Børge, mand. Eller ja, jeg hedder Børge. Ja. Hvad hedder det? Jeg har min telefon, ikke? Den er gået i stykker, så det var min gamle iPhone 5, og så var det gik i stykker, jeg har rustet for bold. Ja. Men jeg kom til skjort til den bold. Jeg er bøsse. Jeg er bøsse. Nej, det er jeg ikke. Ej. Sig hvad det vil katten, jeg hedder Sønderborg. Ja, lad os sige det på en YouTube, mand. For han siger, at du har rigtig gode ting. Hold nu kæft, mand. Jeg elsker at snakke med dig. Ses, G. Håber, det godt.